Velkommen til Tinghallen Kongres- og Musikhus. Hvert år byder Tinghallen på en lang række arrangementer. Koncerter, teater, shows og anden underholdning. Desuden danner Tinghallen ramme om møder, konferencer, udstillinger samt små og store fester. Vores scenetårn er spækket med alt i moderne sceneteknisk udstyr, og vi bruger det flittigt ved vores mange arrangementer. Ved hjælp af et effektivt teleskopsystem kan vi på få minutter udstyre hallen med 672 komfortable luksusstole ud over stolene på gulvet. Til fester og møder kan vi dække op til 1200 spisende gæster i hallen. Inden arrangementet går i gang, kan du hilse på de øvrige gæster i Tinghallens lette og luftige foyer. Så er vi snart klar til at begynde. Gæsterne har fundet deres pladser, og på scenen er der linet op til aftenens underholdning. Tinghallen giver dig alle slags oplevelser. Fra opera til rabalderrock, fra klassisk til country, fra fin kultur til lavkomik. Værsgo, valget er dit. I Tinghallens restauranter kredser vi om dig i smagfulde omgivelser. Vores dygtige og erfarne medarbejdere, det er dem med smilet og den gode service. Tinghallens restauranter har en fleksibel opbygning, så de egner sig godt til både små og store selskaber. Fra 20 til 450 gæster. Tinghallen er kendt for sin gode mad. Velsmagen bliver til i vores moderne køkken, skabt af kompetente kokke og andre dygtige fagfolk. De mestrer både klassiske danske retter, det fremmedartede og det moderne. Tinghallen er rummelig. Til stående koncerter har vi plads til 2.500 gæster, og til kongresser og møder kan der være over 1.400 deltagere. Tinghallen. Også dit kongres- og musikhus. Centralt i Viborg, lige midt i Jylland.